Over en 6-årig periode er der anmeldt ca. 860 skæreulykker inden for tømmer og snedkerfaget. Det er ca. 172 skæreulykker per år. Nogle af disse ulykker sker, når der saves med kapsav. Kapsav skal anvendes med omtanke. Tænk dig om, inden du saver. Når du bruger kapsav, så husk. Saven skal stå på et godt og fast underlag. At der skal være ryddet op omkring arbejdsstedet. Brug støvsuger i klasse H på byggepladser og udsugning til det fri på værkstedet. Afskærmningen skal fungere korrekt. Fjern derfor eventuelt fastsiddende klodser og savsmuld, som kan få skærmen til at sætte sig fast. Hold godt fast på træet. Hold hænderne i sikker afstand for klingen. Lange emner skal understøttes. Og husk i øvrigt høreværn. Se i øvrigt altid i fabrikantens brugsanvisning. Det er vigtigt at indstille maskinen som angivet. Arbejde sikkert og have en god dag. Du kan se mere på bfa.dk.